Og nu kommer førsteplanen. Og det er store flotte Harry Potter-tog. Og førsteplanen går til Andreas Sjov med sine modeller, nye modeller. Nogle rigtig, rigtig flotte modeller af brandbil og en bil. Så jeg synes, de har en rigtig stor hånd. Jeg tror faktisk, jeg har noget spændende.
Jo, jeg har haft fingrene i ja. En pæn del primært ja. Inden for det, der hedder Lem Hallen. Ja, ja. Op til anden sæt. Ja. Og meget med det projekt, som starter her til januar i efter. Vi taler ikke så meget til science, men mere noget af det der møder. Hvor arbejder du henne? Jeg arbejder ikke. Thank you.
den der? Ja, de her tre. Hvem er min bolig?